Hvad er det der for det hus, der ligner Mikkels hoved? Hvad er det? Mikkel? Nej, hvad? Var der nogen, der sagde noget? Mikkel? Det... Ej, det er dig, der pranker mig. Det er slet ikke... Hej. Hvad laver du her? Jeg er lige... Jeg er lige på ferie. Mikkel, er det dig? Ja, stop med at lade som om du er Mikkel. Det er mig. Lad være med at slå mig. Det... Altså, hvad laver du her? Nej. Væk med det der. Hvad laver du her? Jamen, jeg var der på tur med Mikkel Junior. Hey. Jamen, det var den eneste Mikkel, jeg ligesom havde at optage med, ikke? Jamen, så går du bare videre, ikke? Fordi jeg er faktisk lige ved at plante gulerødder og sådan noget. Plante gulerødder? Mikkel? Det er over et år siden, vi sidst har optaget sammen. Nej, det er... Er det det? Ja. Nej. Det. Tiden går hurtigt, når man hygger sig. Hygger sig? Har du bare hygget dig uden mig? Hvad er det her for noget? Nej, der er ikke nogen adgang for Emil herinde. Det er Mikkels feriehyt, uden med dig. Så for det hende der, Mikkel. For god gammeldags skyld. Løb, okay. Mikkel Junior! Hvad laver... Mikkel Junior! Det... Er det sådan, det skal... Det var ikke mig, Mikkel. Det var ikke dig, det der. Det var ikke dig. Det var kyllingen derom. Prøv at se, den flygter. Ej, det kan jeg godt se. Ja. Okay, det er fair nok. Nej, Mikkel, den er uskyld. Eller den er ikke uskyld. Den... Du forvirrer mig lige nu. Jamen, det er fordi, det var mig, Mikkel. Men er du gal, en usikker base, du havde der? Ja, det var ikke lige den sikreste base, da. Nej. Mikkel? Ja? Læs den der. Hvad står der deri? Hvis denne video får 2.000 likes, skal vi så optage en video sammen igen? Skal vi det? Okay, men det kan vi godt aftale. Okay, det kan vi godt aftale, så. Så hvis jeg derude liker den her video, så optager vi igen? Ja, yes, det kan vi godt aftale. Okay, så skal vi optage sammen nu? Ja, lad os da, altså nu er min feriehytte jo ligesom også sprunget i luften, ikke? Jamen, du har da også brug for en mere sikker base. Mikkel? Ja. Skal vi optage en byggekonkurrence? Hvem af os to kan bygge den sikreste base i Minecraft? Lad os gøre det. Yes! Woohoo! Yes! Nej, okay, rolig, I går. Så er vi i gang, og jeg står på den ene side her. Der er en hest. Og Emil, han står om på den anden side af den mur, der er... Ja, det gør det her, Mikkel! Hold da helt op her. Det var altså, det var lidt et for stort hul, faktisk. Det var ikke engang med vilje, Mikkel. Det var ikke med vilje. Det var heller ikke med vilje, da du smadrede mit feriehus, eller hvad? Det var med vilje. Eller nej, eller... Jeg bygger det lige igen, Mikkel. Det skal du ikke tænke på. Okay, fordi vi skal til i gang med vores byggekonkurrence, hvor vi skal se, hvem der kan bygge den sikreste base i Minecraft. Og så er det jo jer derude, der skal stemme nede i kommentarfeltet. Er det ikke sådan? Jo, hvem synes I byggede den sejeste, eller... Den sikreste base i Minecraft, det skal I skrive ned i kommentarfeltet. Og lige nu, der er det Mikkel, der optager. Mikkel. Nej, Mikkel, det er Emil, fordi hvis I stemmer på mig, så giver jeg jer rigtig mange småkager. Og... Ja. Ja, det nej. Det ved vi alle sammen, det er nej. Det er faktisk jo. Nej, det som I nok kan være heldige med, det er, at så kommer Emil og springer jeres hus i luften, ikke? Nej! Jo. Det er nok det, der kommer til at ske. Men vi skal bygge vores sikreste base nu. Og det bliver mega spændende. Emil, har du ikke forstået? Har du slet ikke forstået, hvad det her det går ud på? Du skal være om på den side af væggen. Åh nej, det der det kommer til at gå ud over ulden. Åh nej, altså, du tænker det har du da ret i. Okay. Ro på alle sammen. Ja, nu begynder vi, Mikkel. Vi har sådan cirka 10 minutter til at bygge i, eller sådan cirka et eller andet. Ja, okay, perfekt. Og så skal vi bare i gang med at bygge vores sikreste base. Og så skal vi nemlig til sidst prøve at bryde ind i de sikre baser. Ja. Er det ikke rigtigt? Det skal vi. Og det gør vi. Ja. Det må vi se på til sidst jo. Simpelthen. Ja. Jeg glæder mig så meget, Mikkel. Jamen, det gør jeg også. Kan se, hvor grimt dit byggeri bliver. Hey. Det synes jeg måske lige var i overkanten, det der jeg gør. Men det synes jeg da ikke. Det var lige i underkanten, faktisk. Altså, jer der ser med, så for at blive helt til sidst i videoen, fordi det er jo der, hvor man ser det hele. Så ja, okay. Men vi skal i gang, og jeg har faktisk en genial plan til mit hus. Jeg håber ikke, at du har den samme plan. Det har jeg sikkert, Mikkel. Kun hvis den er god. Hvis den er dårlig, så er det kun dig, der har den plan.
Mine planer er altid gode, og det ved du også godt selv. Det er faktisk ikke rigtigt. Jo! Okay, jeg skal lige have fundet midten af det her. Det er måske cirka der. 1, 2, 3... Og jo, by the way, jeg der ser med, ikke også? Jeg vil lige hurtigt sige, at den 26. november, altså sådan cirka om 10 dage, der er der Black Friday. Ja, og Black Friday, det er, hvor man inde på vores hjemmeside, triergaming.dk, er, hvor man kan købe en masse seje trier ting. Der sparer man rigtig mange penge. Og så kommer der 20 nye mega seje ting. Så se klart den 26. november. Det vil jeg bare lige sige. Altså, Så det. Okay, jeg er allerede færdig. Du er ikke færdig overhovedet. Ej, det var faktisk talt gas. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Ikke godt? Du er slet ikke færdig. Det var forkert, det der. Måske ikke helt. Sådan der. Ligner det ikke mig ret godt, det der? Er du også ved at bygge dig? Ved hvad? Okay, skal vi lige aftale, at vi lige må kigge på hinandens lige 2 sekunder? Hvad er du ved at lave der? Du er ved at lave en kaktus. Nej, du... Er det der en kaktus? Det er ikke en kaktus overhovedet. Jeg kan godt genkende på det øje der. Nej, Mikkel, det her, det er mit... kaktus. Du har smugkigget, du har... Nej, jeg har ikke. Okay, men altså, det kan godt være, at vi har sådan nogle... Lidt, den... Så du har smugkigget? Nej, overhovedet ikke. Kun lidt, måske. Nej, okay, nej, slet ikke, eller... Ved hvad det, der er derude? Hvad? Er det der er sådan en båd, er det dig, der har bygget den? Hey Mikkel, nej! Eller jo, det er mig, der har bygget. Ikke spring den, hvis du springer den, Mikkel, jeg lover dig for. Nej, nu regner det. Okay, så det er dig, der har bygget den her? Ja, den hvide båd derude. Mikkel, hvad gør du? Vi sørger bare lige for, at det hele... Er det eneste, du har at sige? Nej, ikke noget. Er jeg dårlig til at springe med TNT? Nej, det er du ikke. Så? I overlevet. Hallo, Mikkel? De overlevede? Ja. Giv mig 2 sekunder. Hvad er det for noget? Nej, Mikkel. Bare vent til, hvad der sker med dit hus, du. Jamen, du kommer stadig ikke til at kunne bryde ind i det. Fordi det mit, det bliver så sikkert, så det du kommer aldrig til at være inde i mit hus. Ja, det ved vi begge to godt. Det er løgn. Nej, det er det da ikke. Det får vi da at se til sidste video. Ja, det gør vi da nemlig. Ja, det gør vi nemlig. Ja, det gør vi nemlig. Det gør vi nemlig. Og taberen får lov til at springe den andens hus i luften, plus alle de 10 næste hus, den anden bygger. Hvad? 10 næste? Ja. Det ved jeg snart ikke, Mikkel, om jeg tør. Nå, du tror måske ikke selv, at du vinder. Jo, selvfølgelig vinder jeg, men altså, det er bare sådan, du ved. Ja. Og sådan lige, og sådan, og så. Og sådan, og så. Ja. Okay. Ja. Så, så, men ej. Altså, hvad siger du? Nej, ikke noget, det er bare fordi, at jeg vinder. Det gør du ikke, vel? Jo, det gør jeg faktisk. Og når jo jer, der ser med, ikke også, I har nok mange spørgsmål efter den her video. Ja, det gør jeg lidt. Altså, hvor er videoerne med os to blevet af, Mikkel? Ja, det... Altså. Ja, altså det er fordi, at der er nok også mange af jer derude, der har set, at jeg har en Mikkel Trier kanal. Ja, og det var, jeg oprettede en Emil Trier kanal, og du har oprettet en Mikkel Trier kanal dengang for lige noget præcis, tid siden. Lige præcis. Og du har brugt meget tid inde på den kanal, kan man sige. Ja. Du havde sådan lige brug for en lille pause fra Trier Gaming, og det er også derfor, der ikke har været nogen video ude. Ja. Og så gad vi heller ikke rigtigt, at det skulle være sådan, at bare fordi, at der var rigtig, rigtig mange af jer derude, der skrev, kom nu optage sammen og sådan noget, at så skulle vi gøre det. Så det var mere sådan, at det vil vi bare gerne gøre, når vi lige var klar til det. Ja, så du havde lige brug for en pause, og så er det. Så du kommer der skulle gerne komme flere videoer ud. Og hvis I liker den her video, altså hvis vi runder 2.000 likes, så kommer der med garanti en video nummer 2 ud. Det kan vi godt love. Ja, lige præcis. Så... Så ved I det. Men i hvert fald, så også følg med inde på Mikkel Trier-kanalen, fordi der kommer også til at være nogle videoer sammen. Præcis. Så det bliver sjovt. Ja, det er ikke corona, bare lige så I lige ved det, og tror, at ja, det er også noget, fordi det er det faktisk ikke okay, Mikkel. Det er kun mig, der har haft det, eller hvad? Ja, det er kun dig, der har haft det. Grin du lige? Nej, det er ikke sjovt. Skal jeg allerede lige komme og springe lige i luften?
Nej. Du må ikke se det, Mikkel. Du ser det først i sidste video. Okay, ja. Det er rigtig nok, det er rigtig nok. Altså, jeg er stort set færdig med mit main hus, og så mangler jeg bare den vilde sikkerhed omkring det. Vi mangler lige hurtigt lidt... Ej, hvor plat. Hvad? Kald? Det sagde du ikke lige, det der? Ja, det gjorde jeg det. Nej, det gjorde du godt, Nick, ikke lige det. Jo, det gjorde jeg, Mikkel. Nej, det gjorde du ikke. Om det ikke det. Det gjorde jeg. Nå, okay, når nu du siger det, så... Nej, Mikkel! Du er god. Hvad? Du er god til at bygge og sådan noget. Hvor er du? Du er ikke over ved mig, vel? Nej. Jeg er ved at bygge en base. Okay, men det håbede jeg da også lidt, fordi det er jo det, som vi skal, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Sådan der, men hvad har du så fået tid til at gå med? Har du sprunget en masse hus i luften? I wish. Ah, okay. Så det er også derfor, du bare har lyst til at springe midt i luften nu, eller hvad? Ja. Jo, lidt måske. Ja. Det skal da ikke komme som nogen overraskelse. Så det skulle bare gå ud over mig, simpelthen, at det har du ikke lige fået gjort? Nej. Ja, okay. Ej, jeg glæder mig så meget til at vise dig min base til sidst i videoen. Jamen, jeg glæder mig også til at vise min. Og jeg glæder mig mega meget til, at vi skal bryde ind i baserne. Det var fedt. Ja, det bliver fedt. Sådan der, okay. Så det er jo også vigtigt. Altså, jeg bliver nødt til at have en skat inde i min base. Fordi hvis det er, at den skal være så sikker, så skal jeg have en skat herinde. Nå, fordi du stoler på, at jeg så ikke stjæler skatten. Ja, jeg har faktisk lige en idé. Fordi en skat... En dårlig idé. En skat, ikke godt? Ja, sådan dig. En skat for dig, det ved jeg godt, hvad. Hvad er det? Det gider jeg da ikke at sige. Og jeg ved godt, hvad du laver nu, Mikkel. Okay, hvad laver jeg? Du laver enten TNT eller småkager eller kager. Ja, det... Okay, ja, det er småkager, okay? Så du... Jeg tror, du får lyst til at bryde ind i det her. Bare... Nu regner det igen. Jeg skal bare det så simpelthen... meget bryde ind i din base, Mikkel. Jamen, det kommer ikke til at ske så nemt, i hvert fald. Så Det gør det da. Prøv du bare... Nej, det gør det da ikke. Der er allerede gået 7 minutter, tror jeg. Er der allerede gået 7 minutter? Man må gerne bruge world edit, ikke? Jo, hvad vil du bruge det til? Ikke noget da. Som sagt. Jo, du vil. Nej. Joho. Nej. Okay. På ingen måde. Altså, hvad... Nej. Det er faktisk lidt... Det, som jeg bruger meget tid på lige nu, det er noget, som er mega smart. Hvis jeg selv skal sige det. Så det skal du glæde dig til at se. Du kommer ikke rigtig til at slippe levende ind her. Gør jeg ikke det? Nej. Nå da da. Ja, det er nok ret fint. Jeg der ser med, ikke også? Vil I prøve at se en af de ting, der kommer til Black Friday? En af de 20 nye ting. Den kommer op på skærmen lige her. Ja, den kan man købe triertøj til. Sådan en triervarms. Okay. Sådan der, jeg tror. Ej, Mikkel? Aha. Oh my god. Det bliver det vildeste. Nej, mit det bliver det vildeste. Ja, keep on dreaming, du. Men det er også smart nok at have drømmen, kan man sige. Okay. Så der, yes! Hvad du griner endnu? Nej, ikke noget, Mikkel. Det er ikke noget specielt og sådan noget der. Altså, det skal du slet ikke tænke på. Nå, okay. Okay, simpelthen. Sådan der. Ej, det her bliver genialt. Og sådan der. Ja, altså, jeg har jo lavet en video, hvor jeg prøvede på at bryde ind i verdens sikreste base. Den her, den tror jeg faktisk bliver endnu mere sikker end dagen. Ej, det tror jeg ikke. Det altså, tror jeg, den gør. Det tror jeg ikke. Jeg tror, min det er det sikreste, der overhovedet nogensinde er. Men det er jo op til jer, der ser med og bestemme det nede i kommentarfeltet. Det er rigtigt. Det er det faktisk. Ja. Sådan der. Ja, det her, det bliver faktisk meget godt. Gør det? Hvad bygger du? Det får du da ikke at vide. Jo, jeg troede lige, du hoppede på den. Sådan der. Okay. Og så mangler jeg... Altså, jeg har allerede bygget første beskyttelseslag. Ja, det har jeg også. Okay, hvor langt er du nede? Ja, men så er det cirka rimelig langt faktisk, nu når du lige spørger. Åh, nej. Jeg kommer over til dig nu. Nej. Åh, nej, det gør du faktisk. Hvad laver du? Nu skal jeg bruge tid på at rydde det op. Oh my god, jeg nåede at redde det. Det er snyd. Nej. Jeg er bare... Kan du finde over at redde den her?
Jeg bare får... Oh my god. Altså, okay, jeg hopper tilbage igen. Ja, jeg vil bare sige det sådan, at jeg kender dig sådan ret godt, så jeg er altid forberedt med en spand vand. Ja, det kunne jeg godt se faktisk nu, når du lige siger det og sådan noget der. Det er jo meget lækkert. Ja. Ej, jeg glæder mig så meget til, at du skal se min base. Jeg er faktisk rigtig stolt over den. Der er da ikke noget at være stolt af. Hva? Joho! Nej. Vil du være med? Sådan der. Nej, hvad? Hvad så? Det ved jeg ikke. Jeg havde bare lyst til at sige det. Ja, tænker jeg nok. Ej, det bliver godt det her. Hvor lang tid er der tilbage? Jamen skal vi sige 5 minutter. Okay, det kan vi godt sige. Men så er jeg stadig mega travlt. Ja, det har jeg også. Okay. Sådan der. Ej, hvor er det godt det her. Altså min base bliver meget kompakt i det. Bare sådan, så du lige ved det. Jeg skal da også have en chance. Jamen, det har du ikke. Okay, så sætter jeg da bare bedrock rundt om min. Hvad? Ja. Nej, det kan du ikke bare gøre. Det kan jeg da godt. Nej, fordi så kan jeg ikke komme ind jo. Lige præcis. Så det er min plan. Nej, okay. Vil du være med det? Nej. Nu laver jeg lige en regel. Og hvad er den? Ingen bedrock. Okay, det kan vi godt sige. Sådan, altså jeg er ikke færdig nu. Prøv at tænke, der går 4 minutter eller sådan noget, eller 3 minutter, før du skal se min base. Jeg glæder mig faktisk mega meget. Og så skal vi bryde ind i dem. Ja, det bliver mega spændende. Glæder jeg også til det? Er det jer, der ser med? Ja, det gør jeg i hvert fald. Det gør jeg også. Husk, når videoen er færdig, og I har set begge baser, og hvor sikre de er, så skriv en kommentar med, af hvem I synes, der har været bedst i dag. Lige præcis. Og så skriv der, om I glæder jer til at se os optage sammen igen. Nu regner det igen, Mikkel. Hvordan kan jeg... Jo, okay, jeg gør bare... Hvad så? Det bliver godt, det her. Sådan der. Jeg kan ikke tåle at spille imod så dårlig en bygger. Det er derfor, jeg hoster. Okay. Det synes jeg måske lige var i overkanten, det der. Nej, det var det ikke. Altså, jeg er ved mit tredje... Nej. Hvad så? Det er fordi, der går grise rundt og alt muligt her. Jeg skal nok lige sørge for, at de ikke træder på det her TNT. Eller ikke noget. TNT? Men hvad? Jamen, det er ikke noget. Det er ikke noget. Sådan der. Hvor langt er der tilbage nu? Der er 2 minutter, Mikkel. Oh nej. Okay. Jeg tror, jeg har den her. Har du det? Ja. Ej, og til jer, der ser med nu, ikke også? Alle, der har set med indtil nu, prøv lige at skrive en kommentar med det. Fordi, altså, I er simpelthen så seje. Altså, 3 og familien længe leve. Hurra. Og så er det lange. Nej. Okay. Det tager man aldrig med. Det korte? Ja, det kan vi godt. Ej, Mikkel? Ja? Jeg glæder mig til at se, når du skal bryde ind i det her. Altså, jeg er meget presset lige nu. Er du det? Ja, det er ikke så godt. Det er slet ikke godt, det her. Okay, hvad gør vi? Vi tager sådan der. Okay, jeg tror godt, jeg kan nå det alligevel. Jeg tror faktisk sådan cirka, jeg er færdig. Nej. Okay, det er jeg ikke. Sådan der. Yes. Og så derhen til måske. Så der. Ja, det her, det kommer til at blive mega godt. Gør det? Ja, det gør det. Simpelthen. Sådan der. Og så lige den sidste. Herhen til... Hvor langt er du? Jamen, jeg er færdig. Er du færdig? Ja.
Okay. Det kan også godt være, at jeg er ved at være færdig. Ja, jeg mangler lige at sætte noget ild her. Er du færdig? Ja, jeg skal lige hurtigt se her. Okay. Helt i orden, mester. Ja, det er lige det sidste her, der gør det, tror jeg. Der er det det? Ja. Nej, det må du altså ikke, Mikkel. Jo, det bliver ondt, det her. Ondt? Ja, det her, det skulle jeg bare have gjort fra start. Så, nu er jeg færdig. Okay, skal vi starte med at se min? Og så ser vi min lige bagefter. Ja. Okay, jeg kommer over til dig, Mikkel, om 20 sekunder. Okay, perfekt. Ej, jeg glæder mig til at se din base, men du skal godt nok også til at glæde dig til at se min. Ja, det glæder jeg mig også til. Jeg synes også, du skal glæde dig til at se min. Okay. Er du på vej? Ja, jeg skal bare lige sætte noget ild her. Eller ikke ild. Noget ild? Ja, det skal du jo slet ikke tænke over, Mikkel. Det er faktisk ikke noget, du behøver at koncentrere dig om. Der skal kun bare lige sættes ild i dig og sådan lige. Okay. Det glæder jeg mig til. Ej, det bliver seriøst genialt, det her. Ja, det bliver også genialt, det her. Eller jeg synes, mit det er meget godt. Jeg tror, jeg har vundet. Det er jeg faktisk ret sikker på. Har du seriøst det? Ja. Okay, jeg er klar til at komme over til dig nu, Mikkel. Perfekt, du kommer bare. Ja, hov. Hvor er du? Hvad er det der? Hvor er du hen? Hvor er du hen? Hvor er du hen? Hvor er du? Hvor hen jeg er? Ja. Jeg er lige... Her! Wow! Ja! Yeah. Så sådan er det. Ja, okay, ja. Jeg skal jo ikke prøve på at... Mikkel? Ja? Er det der ikke en fejl? Hvad er en fejl? Oh, du skal ikke... Det var ikke en fejl, det var med vilje. Så. Ja. Jamen det her, det ser da godt ud. Ja, jo tak. Så kigger vi på din. Ja! Ja? Og er I klar? Lad vind, Mikkel! Okay. 3, 2, 1, så er det der! Woohoo! Okay. ja. Hvad sker du så, Mikkel? Ja. Det er meget flot, det der. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal komme igennem der. Og til jer, der ser med, ikke også? Nu skal vi jo bryde igennem. Ja. Og det gør vi over på din kanal. Det gør vi på Mikkels kanal. Så smut over på Mikkels kanal, der er link nede i beskrivelsen. Yes. Og så se den video. I kan se den allerede nu. Så tak fordi I gad at se med. Husk, så, den 26. november er der Black Friday. Skriv det ned i kalenderen. Man kan spare mange penge inde på vores hjemmeside triagaming.dk. Yes. Der er link nede i beskrivelsen. Og så kommer der en masse nye ting. Og så husk også lige at skrive ned i kommentarfeltet på den her. Hvem I synes, der bygger den sikreste base. Yes, og husk endelig 2.000 likes, så optager vi en video sammen mere. Vi ses! Hej hej! Hej!